Det næste dilemma, det er en kærlighedstvist. Det er en kærlighedstvist med en kvinde, som rent faktisk er modig nok til at have indvilget i at komme herind i programmet og aflevere sit spørgsmål direkte. For det er jo det, man ikke så godt kan i dit program. Vi ser aldrig lytterne, det er det. Vi hører på grund. Det gør vi her. Mine damer og herrer, byd rigtig hjertelig velkommen til Camilla. Kom du her og sæt dig, Camilla. Så. Ja, nå. Velkommen. Tak. Til weekend. Er du nervøs? Nej. Det skal du heller ikke være. Nu sidder der jo et dejligt panel her, som kan hjælpe dig med dit problem. Ja. Så lad os starte med at få dilemmaet på banen. Ja. Det er, jeg har været forelsket i en siden jeg gik i folkeskole. Og det er, jeg kommer fra Nordjylland, så jeg gik på skole. Lidt uden for Nordjylland. Og så det, der er sådan et dilemma for mig lige nu, det er, når jeg så hører ham i radioen og ser ham på tv og sådan nogle ting, så bliver det sådan endnu mere, ha ha ha, også så mit hjerte, det begynder sådan at bange temmelig hurtigt. Og så er det, jeg tænker, hvad kan man gøre i sådan en situation? Hvorfor griner du? Hvad vil spørgsmålet være her, Mads? Er du ikke for noget, Jonas? Jo. Er du ikke i radio og tv? Jo. Føler du dig truffet på nogen måde? Camilla, kender dig og Mads hinanden? Vi har gået parallelklasse sammen. Parallelklasse? Hvad hedder du? Camilla. Lækker Camilla. Siger det dig ikke noget? Kan du huske? Nej, super lækker. I parallelklasse? I en by lidt uden for Aalborg? I Gistrup? Ja. Den gør en alder, den her, Mads. Hvad så? Nu fornemmer jeg... Vi har faktisk flørtet meget sammen, os to også. Er det rigtigt? Mm-hmm. Så brugte han noget? Så. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Ej. Er det rigtigt? Ja. Det er jeg ked af at høre. Ja det har du, er også. Har du, et ungdomsbillede, er der? Har du ikke et ungdomsbillede? Nej, ikke lige pt. Det har jeg godt nok ikke taget med. Fordi jeg tænkte, altså mig, kan man det? Ja. Altså. Men hvad gør man med sådan et dilemma? Ja, hvad fanden gør man så? Men okay, er det Mads, du har været forelsket i 30 år? Ja, du bliver nødt til at sige ja. Ja, det er jo det. Er det? Så ja, det er det. Hvordan er det at sidde over for ham nu her? Det er simpelthen dejligt, altså. I lige måde. Vi burde faktisk tage et billede. Ja, altså jeg ved ikke med jer dernede, men jeg kan mærke en meget, meget kraftig kemi. Ja, godt. Det er nærmest lamme. Mads, er det her en ubehagelig situation for dig? Nej, jeg synes, det er ubehageligt, fordi jeg ikke kan huske det. Jeg ville så gerne kunne huske det, men det kan. Men kan du huske, hvad for en dato det er i dag? Ja. Det er den 1. april, ikke? For helvede, mand. For helvede, mand. Det vidste jeg ikke, du har ikke gået i parallelklasse med Camilla. Bare rolig, hun har ikke været forelsket i dag i 30 år. Fanden, hvad vidste du? Ej, hvor var du god, fordi jeg tænkte, det burde jeg da kunne huske. Jeg synes, det var så pinligt, at jeg kunne huske. Det var yderst pinligt, det var Vi fik ham, Ibi.